Begravelser er normalt ikke specielt festligt, men i dag er i sandhed en glædens dag, og vi er samlet for at sige farvel til dig, Plastikskuresvamp. Du har i mange år været en skændsel for natur og hav. Du har været en upåagtet folkefjende, en mikroplastmonster og en lille kemisk bastard. Du har hver eneste dag forurenet vores vand og køkkener med milliarder af plastikpartikler hver eneste gang, du har været i brug. Du har simpelthen været en patologisk plastikpestilens og en skamplet på miljøet. Nu er det slut, så gå væk og bliv væk. Vi vil ikke savne dig. Væk med den. I dag afholder vi også barnedåb. Man kan jo sige, at nu hvor containeren klappede for Plastikskuresvampen, så kan vi glæde os over, hvad naturen kan gøre for os. Foran os ligger en lille ny skuresvamp. Det er det reneste plantefiber, og den er fuldstændig fri for plastik. Med dens ankomst får vi nu muligheden for at spare mikroplast fra 50 millioner plastikskuresvampe. Og til med penge, fordi den holder meget længere. Og mindst lige så godt, når den smides bort eller tabes i naturen, så bliver den bare til det reneste muld. Karoline, hvad skal den lille ny hedde? Sustain skuresvampen. Sustain skuresvamp. Vi døber dig i rengøringens og i vandmiljøets og i naturens navn. Sustain skuresvamp. Velkommen til Danmark. Yes!